vi får gæster. Måske ikke Hugh Hefner, men det er sgu lige meget. Bare du er med, og hvis du er, så er du fed. Nej, du er fed. Hvad snakker du om? Det vil jeg faktisk ikke. Vil du ikke lige give mig et øjeblik? Mens jeg danser til den er fremragende musik, så kan vi måske lære noget nyt. Synonymer, anonymer, dem kan vi benytte. Du behøver ikke noget beskytning, og lad et sprog er ligesom sygning. Så lad os tage en billede den sproglige kage med grammatik på. Og hvis du ikke kan sige noget på grund af voice, så skal du lade være med at ryge den der. Lad os komme i gang, før der kommer solnedgang. På DanishTube. Velkommen i smukke dansktalende elever, elskere, entusiaster. Mit navn er Liam, og denne podcast hedder DanishTube Castet. The DanishTube casts beautiful Danish-speaking students, lovers and enthusiasts. Lad os komme i gang, før der kommer solnedgang, som jeg synger i introsangen. Let's get going before the sun goes down, as I sing in the intro song. Dagens gæst hedder Furkan, hvilket jeg nok har udtalt på en meget dansk måde. Han er fra Tyrkiet, har studeret kandidat på DTU og arbejder nu som UX-designer. Velkommen til. Tak, Liam. Det er godt at være deltager. Godt at deltage til din podcast, fordi jeg føler rigtig spændende, fordi jeg lytter dig hver uge, og nu jeg er gæster. Jeg er glad. Nu er du med. Det er så fedt. Ja. Og du har fortalt mig, at du har fulgt med i relativt lang tid. Altså helt tilbage, da jeg arbejdede sammen med Thomas, som nu har sin egen kanal. Og nu er du helt med på podcasten, så det er fedt. Og du har også fortalt, at det hjælper dig meget med at lære. Og så har du fortalt mig, at du er designer, UX-designer, hvilket lyder meget specialiseret. Kan du fortælle lidt om dit arbejde, og hvordan du kom til at få dit job? Ja, selvfølgelig. Så UX-designer, det betyder User Experience Design. Så mere specifikt, vi designer, hvordan, for mig meget specifikt, jeg designer, hvordan vores jobbere, brugerne, designer deres Soundplus app, hvordan de vil bruge den app. Så jeg laver app design nu. Mm-hmm. Hvis du har en jobber product, du kan have en applikation, det hedder Soundplus, og vi laver for at customize din headset til din egen høresystem. Så du behøver app for det, og vi designer den app. Så det er mere specifikt, hvad UX-designer i jobber laver. Men det er selvfølgelig, der er mange forskellige slags opgaver, jeg laver. Vi kan sige, der er to kategorier. Der er analytic opgaver, og der er design opgaver. For analytic opgaver, jeg analyserer vores app-brugernes data, hvordan de bruger Soundplus app, og så jeg prøver at svare forskningsspørgsmål. Så for at lave det, jeg laver data analysis og data visualisering, data processing, så denne slags opgaver laver jeg. Men det er også designopgaver. Vi designer Soundplus application in user interface. Så det betyder, at vi designer, hvordan brugerne bruger app. Vi designer alle buttons og hvad det sker, når vi trykker den button. Så vi designer hele experience, hele oplevelse af vores brugerne. Det er to slags opgaver, jeg laver. Mm-hmm. Sådan, det lyder meget spændende. Ja, tak. So you design this app called, you sort of design how the users experience the app. So you customize it, so when they're using the app, so you talked about the buttons, you could say knapperne.
It's called Jabra. And also Sound Plus, which customizes the headset. So it customizes how the user hears something. Is that right? Ja, for eksempel vi har høretest, så hvor laver den test. Bagefter det har deres audiogram, det viser hvordan det hører, fordi vi kan ikke høre perfekt. Alle vores hører er lidt forskelligt fra hinanden. Så efter den høretest, den audiogram er, vi bruger mange forskellige algoritmer til fixere din hør med vores produkter, så derfor du kan have meget gode oplevelser med din earbud og headset. Okay, så det er som om, at det analyserer alle de frekvenser, som du kan høre, og dem, som du måske ikke kan høre, eller ikke hører så godt, så bliver de fremhævet i mixen måske. Præcis, ja. For eksempel, hvis du kan ikke høre treble voice, så vi lift den del af audiogram, så du kan høre bedre med musik. Så vi har også forskellige slags modes. For eksempel, hvis du vil gerne høre podcast, så du kan vælge speech mode. Hvis du vil gerne høre musik, du kan vælge for eksempel bass mode. Så der er 6 forskellige slags mode med music sound modes. Du kan også lave din egen customized sound mode, og der er active noise cancellation, der er hear through, så der er mange forskellige færdigheder vi har, så du kan customize det i app. Det er derfor man skal bruge app med vores produkter. Aha, så det er faktisk de der headsets, som I laver, og så får man også en app. Ja. Og brandet hedder Sound Plus, er det rigtigt? Sound Plus er apps navn, brand hedder Jabra. Jabra, okay, yes. Yeah. Jabra headsets, headphones, earplugs, however you want to call them, and you can get the app, and it will, it will also almost customize your listening experience. And you told me there are 6 modes, and you can also customize your own mode, and it has active noise cancellation. Wow, det lyder mega godt. Jeg har næsten lyst til at købe noget nu. Du er god til at reklamere for Jabra. Det er ligesom jeg laver reklame, men du spår det. Jeg siger at vi kan snakke om videnskab og filosofi, eller vi kan snakke om artificial intelligence. Vi kan snakke om forskellige slags ting. Selvfølgelig, og det skal vi også. I wanted to start with some shout outs, or at least take a little break to do a shout out. I want to give a shout out to She Who Waltzes, which is a fun name, on Instagram. She wrote to me and said, "Thanks for your work. I'm struggling with Danish, but you make me feel I can get there one day." Sådan, det er mega fedt. She's an Italian teaching English, so you guys out there, anyone wants to learn English, She Who Waltzes can waltz you to fluency, maybe. Og så vil jeg også bare sige hej til alle mine venner og alle som jeg kender i Danmark og i København, fordi at jeg snart rejser til København. Lige nu er jeg i Buenos Aires, men på den 31. tager jeg afsted til lille bitte Danmark, så det er om 2,5 uger. Det er spændende. Ja, det er lidt spændende. Jeg synes, din bedste bidrag til os, Liam, du også inkluderer humør til din læring. Fordi vi er meget, vi er dyr med meget social, vi er meget social dyr, så derfor følelse er meget vigtigt for os. Så hvis du vil gerne lære ting, så det er meget vigtigt, hvordan du føler det. Så du lærer, som du har nytte om det, og du inkluderer humor, så det bliver nemmere for os at lære dansk. Så mange tak for det. Selv tak. Jamen, det kan hurtigt blive alt for seriøst, det med at lære et sprog. Jeg har selv taget nogle lektioner i forskellige sprog, spansk og polsk på et tidspunkt. Og jeg kan godt lide dem. Lektionerne var ret gode, og lærerne var dygtige.
Men de var meget, meget sådan seriøse generelt. Ja. Altså jeg starter altid mine lektioner med et spil. Og så ender vi også måske med et spil, eller noget sjovt som et rollespil. Og jeg tænkte, at vi også kunne gøre det, bare for at øve os lidt, eller så for dem, som lytter med, så de kan øve sig i numre på dansk. So you basically told me that we're a social animal, and you really like that there's a humor element to my teaching and what we do. What I do here on the podcast is try to have a lot of fun and talk, connect with people. And I myself have taken classes where it's been really good, the teachers have been great, but it's been very serious. There hasn't been much human connection involved. It's been like, these are the grammar rules, and let's move on to the next thing. So I always try to start with a bit of a game and end with a bit of a game. And I thought we could do it, and I came up with this idea of, hvor gammel er jeg? And basically we're going to guess numbers. So I'm going to think of a number. For example, let's start easy. From 1 to 20. Et nummer fra 1 til 20. Og du skal gætte, hvad nummeret er. Og jeg siger bare højere eller lavere. Meget simpelt. Okay, lad mig lige tænke mig lige om. Okay, jeg har et nummer. 18. Du gætter. Lavere. Okay. Lavere. Okay, jeg tror, jeg finder det. Nej. Højere. Men du var tæt, meget tæt. 17. Sådan, du fik det. 17, 17. Okay. I'm not telling you how old I actually am. I just decided the game could be called, hvor gammel er jeg? How old am I? Because it's about numbers. Okay, din tur. Lad os tage det fra 10 til 100. Gør det lidt sværere for mig. So from 10 to 100. You think of a number, I will guess. Og du skal sige højere, og lavere. Okay. Okay. Har du et nummer? Jeg er klar. Sådan. 60. Lavere. 40. Højere. Okay. Lower than 60, higher than 40. 50. 50. Lavere. 45. Lavere. 44. Lavere. No way. 42. Ja, det er rigtigt. Sådan. 42. 42. I thought for sure you would have 44, because often people like to go for those sounds that are like similar, like 84, 44. Yeah, whatever. Okay, let's take one more. Dengang skal det være mellem 100 og 1000. Okay, wow. Så jeg tænker på et nummer. Ja, det bliver sværere. Okay, jeg har et nummer. 500. Højere. 800. Lavere. 650. Højere. 780. Lavere. 700. Lavere. 680. Lavere. 660. Højere. 666. Højere. 666, that was a good number. 666. Ja. 675. Højere, men meget tæt. 677. Højere. 681. Lavere. 678. Højere. 679. Sådan. Okay. 679. 679. You were like dancing around the number. Ja, det vælger meget svært talt lige om. Ja, det skal være meget specifikt.
Og så, ja, jeg synes, vi kan stoppe, men man kan selvfølgelig fortsætte fra 1000 til 10.000 måske, og det er bare en sjov måde at øge på. Ja. DanishTube. Hey again, are you enjoying this Learning Danish podcast? It's pretty cool, isn't it? What I hear is that what's cool about it is that you, as a Danish learner, assuming you are a Danish learner, is that you get to hear people using Danish and people of all kinds of backgrounds. So it can be a Danish learner speaking with a bit of an accent who is learning, but it could also be a native speaker who comes with a lot of cool, unique and colloquial expressions. And if you want to get involved, you can do it. So come and be a guest on the show. Whether you're a beginner, whether you are more advanced, you can come and learn a little bit on the fly. You can practice your Danish and basically have an interesting conversation about something that you enjoy. So what do you like? Do you like fishing? Do you like sports? Do you like yoga? So get in touch. You can find us on Instagram, on Facebook. You can go to DanishTube.com. All the links are in the description, so you know where to find us. We're waiting to hear from you. Let's get back to the episode. Jamen, du skrev til mig, at du er meget glad for filosofi og videnskab, og det er jeg faktisk også. Ja, det synes jeg var mega cool. Og jeg tænkte, at vi måske kunne gå i den retning og snakke lidt om filosofi, eller hvad det nu er, der kommer. So basically you told me you were interested in philosophy and science, so I thought that could be a good direction to go in, and we go in whatever direction comes, but I start with a nice simple question. Et simpelt spørgsmål, og det er, hvad er filosofi, hvis vi skulle beskrive det? Ja, jeg synes filosofi er, det er ikke måske en rigtig beskrivelse, men min beskrivelse af filosofi er, det er hvad at bruge vores how to say reason. Jeg skal tjekke. Jeg tænker også lige på, hvordan man kan sige det. At bruge vores ved at bruge vores fornuft. Selvfølgelig. Vores fornuft. Ved at bruge vores fornuft. Fornuft, ja. Prøver vi at finde måder eller forklare forskellige koncepter, eller prøve at finde måle, forskellige måle. Jeg synes, nogle pointer med filosofi er vores fornuft, og laver forskellige måle med forskellige slags koncepter. Det er min beskrivelse. Fordi når jeg læser forskellige filosofer, jeg altid siger, det bruger deres fornuft, men det finder forskellige måder. Det finder forskellige veje til for at forklare forskellige slags emner. Så derfor det og filosofi. Jeg tror filosofi er kunst og videnskab. Den tre ting er højest menneskeaktivitet, vi gør. Så det er mest værdefulde ting, vi laver det i denne tre kategorier. Ja. Kan du gentage dem? Det var kunst og videnskab og filosofi, eller? Ja. Okay. Yes. Kunst, filosofi, videnskab, måske vi kan sige, fordi så deres opfindelse til. Så vi først opfinder kunst, bagefter filosofi, bagefter videnskab. Yeah. So you said that it's about using your reasoning or your reason to talk about concepts, but also to find different ways, different routes, different roads to come to your conclusion. So not just accepting one thing, checking out all the ways you have, basically. Yeah. Ja, det var meget godt beskrevet. Hvis jeg også skulle sætte nogle ord på det, så tænker jeg, at det er også det med, at man stiller spørgsmålstegn ved
livets største udfordringer, og så snakker man om dem, og det kunne være vores værdier, det kan være sindet, tilværelsen, og så viden og sprog generelt. So it's when you question life's biggest challenges, and you talk about them. Talk about the mind, talk about existence, knowledge, and language in general. Ja. Filosofi begynder med spørgsmål. Du har ret. Ja. Values, that was the word I was looking for. Værdier, values. Ja. Man diskuterer og argumenterer. Nu rapper jeg lidt. Og så tænkte jeg selvfølgelig tænkte jeg på Søren Kirkegaard, som er en meget berømt filosof, dansk filosof. Og jeg har taget nogle af hans citater med. So you guys probably know Søren Kirkegaard as this super famous philosophist. Is that the right word? It's so funny sometimes. Philosopher, thank you. That's the word. I was like, philosophist? That doesn't sound right. Sounds like a flower mixed with a philosopher. So I've taken some of his quotes in Danish, and I thought we could try to talk a bit about what he's trying to say. For eksempel, han har sagt, livet forstås baglæns, men må leves forlæns. Life is understood backwards, but must be lived forwards. Hvad fanden betyder det? What the hell does that mean? Nogle idéer? Ja, jeg synes, han prøver at mene, at vores fortiden, så vi hele tiden rationalize, hvad vi laver. For eksempel, så vi gør ting, bagefter vi rationalize og reskrive vores hvordan siger man? Omskrive måske. Omskrive vores fortid. Ja, fortid. Omskrive vores fortid. Så derfor, for eksempel, mange ting i vores liv kommer fra tilladelse, eller coincidence. Hvad er det? Sammentræf. Så tilfældigheder. Ja, tilfældigheder, ja. Mange ting i vores liv kommer med tilfældigheder. For eksempel vores genetisk. Vi kan ikke vælge vores genetik. Vi kan ikke vælge vores forældre, hvilket land vi bor. Eller mest af ting i vores liv, vi kan ikke vælge. Men vi med tid, vi prøver mange forskellige ting. Vi har altid mange muligheder, og vi laver nogle beslutninger. Og bagefter vi rationaliserer vores decisions. Hvordan siger man på dansk? Beslutninger, ja. Så måske derfor han siger, kan forklare med vores fortiden, fordi så vi kan sige for eksempel, jeg studerer engineering, og jeg bliver ingeniør, men for mig at være ingeniør, det afhænger af mange forskellige tilfældelser. Også min miljø, min genetisk, min land for eksempel. Mange ting påvirker det, og så nu kan jeg forklare ting med min fortiden, men eller fortiden, like past. Men fortiden og fremtiden. Fortiden var past. Så, men jeg skal leve mit liv med fremtiden, fordi jeg tror både fortiden og fremtiden, det er like liquid, like væske. Ja, væske. Så det er væske. Det skifter hele tiden. Så lad os sige, jeg vil gerne bare give en eksempel. For eksempel, du har en kæreste, og du er glad med din kæreste, men når du arbejder, en af dine veninde ringer dig og siger,
jeg ser din kæreste med en andre pige. Så som kvinde for eksempel, du bliver meget vred, og du og tænker over, okay, jeg hader min kæreste, han var altid faktisk meget dårlig til mig. Han ville gøre det, fordi han var altid kigger på andre pigerne, så han er rigtig dårlig mennesker. Så fortiden, det skifter med dit hjerne i 5 minutter. Men lad os sige, efter en time, de ringer dine venner igen og siger, jeg synes, det var en forkert. Jeg kan sige nu, sikke en kælling. Hvad laver du? Så det er ikke ham. Undskyld, det er min skyld, så bare, jeg håber, du ikke siger noget til din kæreste. Og jeg har lige spidt alle hans ting ud, og jeg har sat ild til huset. Så hvad laver hun? Hun bare begynder at sige, okay, han var faktisk ikke den dårlige. Han var meget sød. Og okay, det var min fejl, at jeg har ikke mange så selvværd, så jeg følte rigtig dårligt. Jeg er rigtig glad, at jeg ikke blev færdig med den dejlige forhold. Så selvom vores fortiden var præcis samme, vores rationalisation er forskelligt. Vi kan også sige samme med fremtiden. For eksempel nu jeg arbejder i Jabra, og jeg er ingeniør, så jeg planlægger en karriere med den som ingeniør. Men lad os sige næste dag, jeg begynder at tænke over at være professor. Så i stedet for fortsætte som ingeniør fra kandidat, uddannet ingeniør, jeg bare beslutter at være professor i morgen. Og hvad skal jeg gøre? Jeg skal begynde at læse mange forskellige videnskabelige artikler. Jeg skal kontakte med min universitet igen, med min vejleder igen. Og så måske jeg vil begynde at arbejde jeg begynder at også læse måske ting i mit arbejde, og så min fremtiden er det skifte med det er væske på afhængig af mine beslutninger nu. Hvor vores fremtiden og fortiden er væske ifølge til vores nutiden beslutninger. Forstår du, hvad jeg mener? Du siger, at vores fortid er afhængigt af de ting, som vi har valgt. Vi vælger nu. Vi vælger nu vores beslutninger. Det skifter vores fortiden og fremtiden. Yes. Yeah. Okay, so you were saying that like you can rewrite your future. Most things we can choose. We can take decisions about our past as well as our future, and it's like almost like our future is like a liquid. Ja. Vi bygger vores fremtid. Hvad sagde du? Vi bygger vores livet. Det er hele tiden byggeproces. Yes. Okay, it's a process. We build our life. It's a process. So when he says life is understood backwards but must be lived forwards, it's like at any moment your life can change. But by looking back, you can understand your life a bit better, your choices, what you should not do in the future maybe, that sort of thing. But you must then turn and move forward. Jeg tror måske, det var sådan kerneideen, tror jeg. Og det var meget interessant, det du sagde om væske. Så tænker jeg nu på Bruce Lee og hans citat, som hedder "Be water, my friend". Kender du den? Ja, jeg kan huske det, men det vil jeg ikke, hvad han mener med det. Var det ikke fordi vand er meget stærk, hvis du for eksempel slår meget svært, det er meget stærk, men hvis du går din hånd meget langsomt, så du kan gå ned. Er det, hvad han mener, eller hvad?
Jeg synes, at man kan opfatte det på mange forskellige måder, men ja, jeg tror også, at du har fat i noget med, at man kan slå vand lige så hårdt, som man vil, men der sker ingenting. Vandet er bare på den måde fleksibel. Man kan ikke gøre det noget. For eksempel, det er både det blideste, men det hårdeste. Den kan gå rundt om en sten, men den kan også erodere måske. Den vand kan erodere en sten. Så det er sådan to ting. Og det handler måske også om at være fleksibel i livet. Og det du siger om vand også, at tingene de kan ændre sig i et sekund, i et øjeblik. Du kan få et opkald af din veninde. You can get a call from your friend who says, hey, I saw your boyfriend kissing someone else. And then suddenly your life changes. And now you need to be like water. You need to make the decision. How am I going to react to this situation? Hvem er dine yndlingsfilosofer? Nu skal jeg tænke mig godt om. Jeg kan godt lide Krishnamurti, for eksempel. En indisk filosof. Kender du ham? Nej, jeg kender ikke. Okay. Hvad med dig? Har du en yndlings? Jeg har interesseret mere i pre-Socratic filosofer, så filosofer har boet før Socrates. For eksempel Heraclitus. Yes. De græske, du tænker på? Ja, græske filosofer. Jeg kan godt lide også Anaximander, Thales, Democritus. Ja, jeg kan selvfølgelig også godt lide Aristo. Selvfølgelig. Ja, han er rigtig. Han er kongen. En af de mest vigtige mennesker i verden, jeg synes. Ja, men selvfølgelig. Og for eksempel, selvom jeg kan ikke så meget Socrates idéer, jeg kan lide hans metode, Socratic metode. Jeg kan rigtig godt lide hans fordi han dialogmetode. Jeg kan rigtig godt lide det. Tak nemlig til Platon, vi kan læse mange af Socrates dialogs. Så han er altid nærmer sig til andre mennesker, som han kender eller han vil ingenting. Han bare prøver at lære. Så for eksempel, du siger en argument, han bare lytter dig rigtig godt, og bagefter han laver en samfattelse. Var det en rigtig ord? Samfattelse? Måske eller opfattelse, ja. Opfattelse? Nej, sammenfattelse, tror jeg. Sammenfattelse, ja. Resume, sammenfattelse, hvad du har sagt, og han tager approval for dig. Så derfor så godkendelse fra dig. Så han spørger dig, er det hvad du mener? Og han fik godkendelse, og bagefter han begynder at snakke sin egen idé. Fordi han også samler til ligesom fælder hans mennesker han lytter, så fordi han bare begrænset med deres idéer og begynder at sige sin argument. Så han siger for eksempel, din argument er ikke logisk på grund af den årsag. Så jeg kan godt lide hans metode med den laver denne slags opsamfattelse. Fordi det hjælper rigtig meget os at kommunikere bedre. Jeg har også prøvet at bruge en metode, det hedder aktiv lytning. Så hvis du behøver at rigtig lytte en menneske godt, så man skal bruge mere opmærksomhed og metode, du lytter det. Fordi vores dejlige samtale er meget igen væk, flyt, så det er lidt svært at fokusere en emne og snakke om det, så derfor det er vigtigt, at Socratic metode er meget vigtig for os at have god intellektuel samtale.
det kan jeg godt se. Fordi det er tit det, vi ikke gør. Altså det med, at vi lytter godt. Nogle gange, så tænker vi allerede, mens den anden person snakker, så tænker vi allerede på de ting, som vi vil sige, eller som vi vil tilføje til samtalen, i stedet for, at vi virkelig, virkelig lytter godt efter, og giver det tid. Og det er selvfølgelig noget, som man skal lære, og det er noget, som jeg selv har kæmpet med, og noget, som jeg tror, jeg bliver bedre til her på podcasten, fordi det er lige præcis det, jeg skal gøre. Jeg skal lytte. Jeg skal ikke tænke for meget, fordi hvis jeg sidder her og tænker, så ser du en masse ting, og så hører jeg det ikke. Og så kommer der en masse stillhed, hvor vi begge to sådan sidder her, og du siger, Liam, har du hørt noget, jeg har sagt? Og det er sket nogle flere gange, hvor en person har sagt et eller andet, og jeg har prøvet at gentage det, og jeg har prøvet at forstå, hvad de sagde. Og jeg har sagt til dem, okay, du har sagt det her og det her og det her, og så har de svaret, nej, det var faktisk det og det og det. Og nogle gange er det bare nogle virkelig, virkelig små ting. Ja. Men det er så normalt og nemt at være i den tilstand, hvor man ikke lytter godt efter. And you're saying that the Socrates method, these dialogues that you can use, is that you really listen really well and you acknowledge everything that the person is saying. And a good method is also to repeat the things back to them, what they have said. Okay, so you said this, and you think this because that leads to this, and in that way you're completely focused on what that person is saying, and that's a good method for anyone out there that's having issues with their girlfriend. You know, when your girlfriend has a problem and she's saying something to you, usually guys just want to try and solve the problem. Oh, well, you need to do this. Du skal gøre det her, du skal gøre det her. Og så får de et smæk op i fjeset. Men det faktisk skal gøre er lige præcis det, som du beskriver. De skal anerkende. They need to acknowledge everything the woman is saying and say, okay, you feel like this because when I do this, it makes you feel like this and whatever. Liam, hvis du vil, jeg kan også beskrive, hvad jeg laver. Fordi det er en lidt teknik for det. Det hedder active listening. Så det kommer med Socrates, men nu vi laver det meget professionelt. Nu vi kan have procedures, så vores lytter kan måske lære det. Skal jeg sige det? Meget gerne. DanishTube. Hey again, and thanks for listening to this Danish learning podcast. I really enjoyed my conversation with Furkan, and it got me sort of thinking about in life how things just can change at any moment, how in one moment you can be this thing, and another moment you can be this thing. And I sort of made this metaphor, not a metaphor, kind of taking it from my real life, where my swimming pool that I've just got, in one moment it can be crystal clear, and the next morning you can wake up and it's completely full of algae. This is something that happened to me. And now I've started to realize that life is a bit like that. In one moment you can feel so happy and like you're going in the right direction, and the next moment your life is full of algae. Then you have to decide, you know, what are you going to do? Are you going to just let that algae build up and not use it anymore? Or are you going to clean it and continue and find a way forward? So it's a nice thought. Anyway, Furkan and I, we continued talking, and he outlined the 7 stages of active listening. We continued to talk a little about that. So if you want to listen to our continued conversation, please go over to Patreon and show your support, where you can listen to the extended version of this episode. You can also get early access, show notes, and DanishTube merchandise. Otherwise, thanks for listening this time, and see you again in the next episode. Hej. DanishTube kastet, hvor vi får gæster. Måske ikke Hugh Hefner, men det er sgu lige meget. Bare du er med, og hvis du er, så er du fed. Nej, du er fed. Hvad snakker du om? Det vil jeg faktisk ikke. Vil du ikke lige give mig et øjeblik? Hvis jeg danser til den er fremragende musik, så kan vi måske lære noget nyt. Synonymer, anonymer, dem kan vi benytte. Du behøver ikke noget beskytning, og lad et sprog er ligesom cykling. Så lad os tage en intelligent sproglige kage med grammatik på. Og hvis du ikke kan sige noget på grund af voice, så skal du lade være med at ryge den der. Lad os komme i gang, før der
kommer solnedgang.